tell me what's really going on. Drizzy back up in this thing, I'm ready. What's happening? Gone for surgery, but now I'm back again. I'm about my paper like... Ja, I til det Y, flytter sig med 2 sætter. Lad som om du ved det. Så med Nico. Forstår du, G? Ja. Personlighed. Jeg vil sige, jeg er en stille og rolig fyr. Rimelig nede på jorden. Men jeg kan også godt, eller jeg er tit glad i hvert fald. Nogle gange kan jeg godt være fuck glad, og så går der over i at blive sådan lidt halv ADHD og halv... Ikke halv, helt. Fuldt dag. Afligt dag. Og så kan jeg godt trippe lidt for hårdt nogle gange på en dreng, så fuck det. De er stadig mine venner, og de lever med det. De er ikke døde endnu, så... Med svinens farve. Det er rød. Det er rød, ligesom dit ur. I mit ur. Nej, ikke sådan mine bukser. Men ja, rød. Jeg kan godt lide rød. En inspiration. Først og fremmest mit eget liv. Og oplevelser, følelser og så videre. Det er rimelig kliché, men det er sgu rigtigt nok. Men ellers så kan man sige, musikalsk inspiration, der har jeg meget sådan noget der, altså nye artister, der lytter jeg meget til, bomber jeg rigtig meget Drake og Meek Mill, og altså gamle artister, der lytter jeg meget til, sådan som Marvin Gaye, Jimi Hendrix, Ray Charles kan jeg godt finde på at lytte til, Aaliyah, og selvfølgelig også legendariske Biggie, Wu-Tang Clan ikke mindst. Fuck, Wu-Tang Clan, der er vigtigt for mig. Så det er sådan der, hvor jeg samler mine inspirationer fra, når det kommer til musik. Altså nu har jeg ikke udgivet noget endnu, men vi skal ud her næste uge og skyde min første video til Gadelys. Glæder til. Men det man kan forvente mig i fremtiden, det er hvad kan man sige, jeg ved ikke, man kan kalde det en universel lyd, men man kan forvente lidt af hver, man kan forvente det stille og roligt, men man kan også godt forvente det der uptempo, rowdy musik, fordi sådan er jeg også en person, jeg kan godt lide at sidde og skrive meningsfyldte tekster, men jeg kan også godt lide at bare lave de der sange, man bare kan gå helt amok til, fordi sådan er jeg også en person, jeg kan være stille og rolig, men og som Nico sagde, jeg kan også godt være fuldt down. Men det tror jeg også er en god ting at komme frem med. At man ligesom man har de der vilde og stille og rolige sider, ligesom alle andre personer har. Hvordan jeg differentierer mig fra andre artister? Jeg tror, jeg har en meget ærlig lyd. Jeg snakker ikke så rigtig om et liv, jeg ikke lever, eller om oplevelser, jeg ikke har oplevet før. Så på den måde tror jeg, eller det er selvfølgelig mange andre artister, der også gør, men jeg holder det ikke sådan, jeg holder det ikke sådan generelt. Altså jeg holder det bare sådan der meget, mig, hvor jeg kommer fra og sådan noget der. Du ved, der er mange af de ord, jeg bruger, eller meget af det ordsprog, jeg bruger, det er sådan noget, man snakker herhjemme, hvor jeg kommer fra, hjemme i Kastrup. Men ellers, du ved, jeg tror bare, jeg repræsenterer ligesom det hårde arbejde. Jeg er ikke typen, der går i studiet og skal ryge mig skæv, eller skal være fuld, før jeg bliver sådan kunstnerisk eller noget, du ved. Jeg er typen, der går i studiet for at arbejde hårdt, og du ved, det tror jeg også, man også kan høre på, man også kommer til at kunne høre på min musik, at det ikke bare er noget, der bare lige er lavet natten over. Du ved, det er udarbejdet, det er velarbejdet, velskrevet. Så det tror jeg kommer til at skinne igennem. Men er du sådan normalt, altså nu sidder vi på skolen, hvordan påvirker det den, og er du sådan en, der bare udarbejder dine ting fuldstændig? Gode karakterer og sådan noget? Jo, jeg vil sige, at jeg får gode karakterer, men
Men jeg er typen der, jeg fordyber mig i det, jeg har lyst til at fordybe mig i, og så det, jeg ikke har lyst til at fordybe mig i, det er jeg også bare elendigt til. Men altså, jeg vil sige, jeg tror, jeg klarer mig rimelig godt med at disponere min tid, med hensyn til musik og skole og fritid og sådan noget der. Men altså, det påvirker mig da også, påvirker da også min hverdag at gå i skole, fordi at det her, jeg kommer hver dag, og jeg ser mine venner hver dag, vi sidder og snakker sammen hver dag, frikvartererne og sådan noget der. Så på den måde påvirker det mig. Men også på den måde, at jeg ligesom, du ved, jeg har ikke tid. Selvfølgelig har jeg tid til min musik, men jeg har ikke lige så meget tid til min musik, som jeg gerne selv vil have. Men nu får vi også snart hul til sommer, så kommer der forhåbentlig til at ske en hel masse derefter. Det er også en af grundene til, at jeg har jo lavet musik i et godt stykke tid, men jeg ligesom ikke rigtig haft tiden til at fordybe mig i det, som jeg selv gerne har ville, men det føler jeg sådan, at jeg kan nu, så det er også derfor, jeg gerne vil ud og være aktuel igen. Cool. Vi skal til Roskilde her til sommer. Var der også sidste år? Ja, vi var det sidste år Roskilde. Er der noget med noget musikinspiration, eller hvad skal du høre og sådan? Og hvad var vildt sidste år? Sidste år, Slæng. Det gjorde det godt. Slæng, man. Fuck, det var sindssygt. Skud til Slæng, by the way. Det gjorde det godt. Ja. Men ellers var det var en sindssyg tur, man. Ja, Fuck, vi gik til det. Ja, det var en vild tur, og det skal vi sgu Roskilde igen i år. Igen til succesen. Den her gang som studenter, så forhåbentlig så bliver det endnu mere crazy. Hvilke damer? Skal jeg må vælge en eller flere? En. En? Det var lækker. Ja, dig. Og jeg ved det, Jennifer Aniston. Fordi Jennifer Aniston, hun er oppe i ovnen, ikke? Hun er stadig fucking lækker. Så jeg tror, hun er på pension eller sådan noget, så hun er stadig fucking lækker. Hun er sådan der. Hun er, ja. Jennifer Aniston, hun skulle med mig på en øde ø, hvis det var. Fordi hun bliver mig aldrig træt af at se på.